Milioner koji se sprema za venčanje počinje da sumnja da je njegova verenica interesđija i nagovara majku da se pretvara da je sluškinja. Ostane šokiran kada vidi verenicu kako namerno baca smeće na pod da bi ponizila njegovu majku. Ono što se desi narednih dana ga zgrozi. Hvis du syntes denne historien var interessant, ikke glem at abonnere på kanalen og fortæl os, hvilken by du ser fra. Vi fortsætter. Erik Hansen betragtede udsigten fra sin triplex penthouse i Bygdøy Allé, en af de mest eksklusive adresserne i Oslo. I en alder af 35 år havde han mangedoblet formuen, han arvede fra sin far, og forvandlet familiens traditionelle byggeselskab til et diversificeret imperium, som inkluderede luksushoteller, ejendomsudvikling og et finansselskab. Ansigtet hans prydede ofte forsiden af næringslivsmagasiner, som en af landets mest vellykkede og ettertragtede forretningsmænd. Distraheret af sine tanker, lagde Erik knapt mærke til, da Lena kom ud på terrassen. Hun nærmede sig stille bakfra og omfavnede livet hans. Den dyre og umiskendelige parfumen kun gjorde hendes nærvær før selve berøringen. Hvad tænker du på, kære? Spurgte Lena med sin melodiøse stemme, som altid fortryllede ham. Erik snudede se for å beundre hende. Lena Pedersen var fantastisk. Model og digital influencer med millioner af følgere, 28 år gammel. Med solbrun hud, hypnotiserende grønne øjne og et smil, som lyste op ethvert rum. De havde mødt hverandre på et veldedighedsarrangement for 9 måneder siden, og frieriet kom efter 6 måneder med intens romance. Bryllupsdatoen var allerede sat. Nøjagtigt 3 måneder fra i dag. Jeg tænker på, hvor heldig jeg er, svarede Erik, og prøvede at skyve bort tvilen, som havde plaget ham siden samtalen, han havde haft med sin bedste ven, Andreas, kvelden før. Det er jeg, som er heldig, svarede hun og kyssede ham forsigtigt. Jeg skal gøre mig færdig til middagen hos moren din. Mens Lena bevægede sig graciøst mod garderoben, vendte Erik blikket tilbage mod Oslos horisont. Andreas ord ekkoede i tankerne hans. Synes du ikke alt gik lidt fort? Har du tænkt på, at hun kanskje bare er interesseret i det, du har? Hun har aldrig vist interesse for nogen med mindre end 7 cifre på bankkontoen. Erik prøvede at ignorere insinuationerne, men frøet af tvivl var såt. Han var ikke naiv. Han vidste, at hans formue tiltrak se mennesker med bagtanker. Før Lena havde han haft forhold, som endte, da han indså, at det ikke var ham, de var interesseret i, men hans formue. Var Lena anderledes? 2 timer senere parkerede Erik sin Porsche uden for morens villa i Holmenkollen. Fru Christine Hansen, en elegant kvinde på 60 år, tog imod sønnen og hans fremtidige svigerdatter med en varm omfavnelse, selvom hendes skarpe øjne vurderede Lena med diskret opmærksomhed. Middagen forløb med den vanlige sofistikationen, som prægede sammenkomster i fru Christines hjem. Hushjælpen serverede en upåklagelig række retter, tilberedt af kokken, som havde jobbet for familien i 10 år. Lena berømmede hver detalje af indredningen og maten, snakkede naturligt om kunst og litteratur og behandlede hushjælpen med høflighed. Efter middagen, mens Lena beundrede kunstsamlingen i stuen, benyttede Erik anledningen til at snakke privat med sin mor på kontoret. Mor, jeg trænger din hjælp, sagde Erik og lukkede døren bag sig. Hvad er det, søn? Du virker bekymret. Erik nølte et øjeblik, bevist på, hvad han var i færd med at bede om. Jeg har nogen tvivl om Lena, om hendes sande intentioner med mig. Fru Christine sukkede dybt. Det tænkte jeg mig. Du går alt for fort frem med dette forholdet. Andreas. Så nogle ting, som jeg ikke kan få ud af hovedet. Og flere venner har insinueret, at hun kanskje er med mig for pengene. Og hvad vil du, at jeg skal gøre, Erik? Jeg har en plan, sagde han, og lente sig fremover. Jeg vil, at du skal udgive dig for at være hushjælp i mit hjem i en uge. Observer, hvordan Lena opfører sig, når jeg er borte, hvordan hun behandler de ansatte, når hun tror, ingen ser. Fru Christine spærrede op øjnene, tydeligt chokkert. Beder du mig om at lade, som jeg er hushjælp? Erik, dette er galskab. Vær så snill, mor. Det er bare for en uge. Ingen andre end os vil vide det. Jeg må være sikker, før jeg gifter mig. Og du stoler ikke på din egen evne til at bedømme karakteren hendes. Jeg er for involveret. Jeg trænger upartiske øjne. Fru Christine gik bort til vinduet og betragtede den velstelte hagen, hun var så glad i. Vidste du, at jeg er i færd med at modtage en invitation til at holde en serie forelæsninger om norsk kolonial arkitektur i Europa,
Det er noget, jeg har drømt om i årevis. Det vidste jeg ikke, indrømmede Erik, og følte sig momentant skyldig for at være så opslugt af sit eget liv, at han ikke engang tjente til morens drømmer. Efter at din far forlod os, viede jeg livet mit til dig og firmaet. Jeg opgav min karriere som historiker og arkitekt for at sikre, at du fik alt, når som jeg endelig kan genoptage mine personlige projekter. Jeg forstår, mor. Hvis du ikke vil gøre dette, vil jeg respektere din beslutning. Fru Kristin så på sønnen, det samme bestemte blikket som hendes afdøde mand, den samme staghed. Hun vidste, at hvis hun ikke hjalp ham, ville han finde en anden måde at taste Lena på, muligens noget endda mere dumdristig. En uke, sagde hun til slut. Bare en uke, Erik, og du skylder mig en etter dette. Lettelsen i Eriks ansigt var synlig. Tak, mor. Jeg skal forberede alt. Jeg vil fortælle Lena, at Sonja har taget ferie, og at en ny midlertidig hushjælp vil begynde på mandag. Hvordan skal vi forklare mit fravær i en uge? Vi vil sige, at du besøger din søster i Bern. Ingen vil stille spørgsmål. Da de kom tilbage til stuen, fandt de Lena, som beundrede et maleri af Munch, et af de mest værdifulde stykkerne i fru Kristins samling. Dette værket er fantastisk, fru Hansen. Måden Munch formidler smerte og håb samtidig, det tager pusten fra en. Fru Kristin observerede Lenas tilsyneladende oprigtige ansigt og lurte på, hvad hun ville opdage i de kommende dage. Var den fremtidige svigerdatteren like autentisk, som hun virkede? Eller spilte hun en rolle akkurat, som hun selv ville gøre fra mandag af? På vej tilbage til lejligheden forblev Erik stille, mens Lena snakkede entusiastisk om bryllupsforberedelserne. Han observerede hende fra øjekrogen, studerede hvert udtryk, hver gæst. Var han i færd med at begå den største fejlen i sit liv? Eller risikerede han at miste kvinden, som virkelig elskede ham på grund af grundløs tvivl? Snart ville han have svaret. Den kvelden før han sovnede, sendte Erik en melding til sin mor. Tak for, at du gør dette for mig. Jeg elsker dig. På den andre side af byen betragtede fru Kristin telefonen med en blanding af resignation og beslutsomhed. For sin søn ville hun være i stand til ethvert offer, til og med at midlertidigt give afkald på sin værdighed. Men noget inde i hende stillede spørgsmål ved, om denne testen virkelig var nødvendig, eller om den ville afsløre mere om sønnen, end om den fremtidige svigerdatteren. Mandag morgen så fru Kristin på sit spejlbillede med en følelse af fremmedhed. Klædt i en enkel hushjælpuniform, uden sminke og med det gråsprængte håret samlet i en diskret knute, lignede hun en ugenkendelig version af sig selv. Hun fjernede guldringene og perlene sine og lagde dem forsigtigt i en liten æske. Det eneste hun beholdt var gifteringen, et symbol på ofrene hun allerede havde gjort af kærlighed. Det er bare for en uge, mumlede hun til sig selv, mens hun justerede den ukomfortable uniformen for Erik. Planen var blidt nøje organiseret. Den officielle husholderen Sonja var blidt sendt på en uge med betalt ferie til et resort på Sørlandet, i troen på, at det var en tidlig bursdagsgave fra chefen. De andre ansatte i huset, chaufføren, gartneren og kokken, kom bare på bestemte tidspunkter og ville ikke have direkte kontakt med den nye midlertidige ansatte, som Erik præsenterede som Kari, en ældre dame fra indlandet. Da hun ankom sønnens lejlighed på Bygdøy Allé, blev fru Kristin Kari mødt af Erik, som knapt kunne skjule sin nervøsitet. Du er ugenkendelig, mor, hviskede han, og tjekkede, om Lena fortsat var på soverummet. Er du sikker på, at du kan gøre dette? Nå, er det for sent at snu, svarede hun med et misbilligende blik. Hvor er kameraerne, du nævnte? Erik viste diskret de små enhederne, som var installeret på strategiske steder i lejligheden. I stuen, på køkkenet og i korridorerne. Jeg kan følge med på alt via mobiltelefonen eller datamaskinen på kontoret. Dette er invasion af privatlivet, Erik. Jeg håber, du er klar over det. Før de kunne fortsætte samtalen, hørte de lyden af hæler, som nærmede sig. Lena dukkede op, strålende i en rød kjole, klar for en aftale. Godmorgen, kære, sagde hun og kyssede Erik raskt på læberne. Så lad hun mærke til den nye hushjælpen. Du må være Kari, Erik fortalte mig om dig. Velkommen. Fru Kristin bukkede let, holdt øjnene ned, slik hun forestillede sig, at en ydmyg hushjælp ville gøre. Tusind tak, frue. Jeg er her for at tjene. Vær så snil, kald mig Lena, sagde hun med et varmt smil. Erik, jeg må gå.
Jeg har det møde med bryllupsarrangørerne, og det retter en fotosession for smykkekampagnen. Efter at Lena havde gått, viste Erik sin mor rundt i penthouse-lejligheden og forklarede hendes opgaver som hushjælp. Prøv at gøre små fejl med vilje, som må forsinke kaffen eller bytte om på tingene. Jeg vil se, hvordan hun reagerer under pres. Fru Kristin følte et stik af skuffelse over sønnen. Vil du, at jeg skal provocere din forlovede bevist? Jeg vil se hendes sande karakter, mor. Folk viser, hvem de virkelig er, når de er under stress. Eller kanskje de bare viser, at de er menneskelige og ufuldkomne som os alle, svarte fru Kristin. Men Erik var allerede i færd med at tage sin mappe klar til at dra på kontoret. Jeg vil overvåge alt via mobilen. Hvis det er noget, giv mig besked. Og tak igen, mor. Alene i den luksuriøse lejligheden sukkede fru Kristin dybt, før hun begyndte med sine opgaver. Følelsen var uvirkelig, og rengøre sin egen søns hus lagde det, som om hun var nogen andre. Mens hun støvsugede de persiske tæppene, som hun selv havde valgt som indvielsesgave til lejligheden, fyldte modstridende tanker sindet hendes. Hvad ville Frederik tænkt om dette, hvis han var i live, mumlede hun og huskede sin mand. Han sagde altid, at vores søn måtte lære at stole mere på folk. Timene gik sagte. Fru Kristin forberedte lunch i henhold til instruktionerne fra den officielle kokken, en enkelt ret sammenlignet med festmåltidene, hun plejede at organisere i sin villa. Da Lena kom tilbage for at spise lunch, var hun i telefonen og diskuterede ivrige detaljer om brudekjolen. Kari, kan du servere lunchen, vær så snil, bad Lena, og dækkede mikrofonen på telefonen med hånden. Og kanskje en hvidvin til at følge med. Fru Kristin serverede måltidet og observerede diskret, mens Lena spiste og fortsatte telefonsamtalen. Hun lagde mærke til, at til trods for den intense samtalen gjorde den unge kvinde et point af at takke med et nik, hver gang hun serverede noget. Små gæster, som kunne indikere ægte god opdragelse eller en godt konstrueret facade. I tråd med Eriks plan sølte fru Kristin bevidst lidt saus på bordet. Lena afbrød kort telefonsamtalen. Ikke bekymre dig, Kari, uheld sker, sagde hun med et forståelsesfuldt smil, før hun gik tilbage til samtalen. Resten af dagen udførte fru Kristin sine opgaver, mens hun nøje observerede Lenas opførsel. Den unge kvinde brugte mye tid på telefonen, vekslende mellem arbejdssamtaler og meldinger, som fremkaldte latter eller koncentrerede udtryk. På et tidspunkt bad Lena om hjælp til at vælge mellem 2 kjoler til et arrangement. Hvad synes du, Kari? Den blå eller den gyldne? Spørgsmålet tok fru Kristin på sengen. Jeg tror, den blå passer bedre til øjnene dine, frøken. Jeg mener, Lena. Du har god smag, udbrød Lena og virkede genuint fornøjet med meningene. Jeg går for den blå. Om kvelden, da Erik kom tilbage, blev han mødt med entusiasme af Lena, som fortalte om dagens aftaler. Fru Kristin serverede middagen, som kokken havde forberedt, og blev på køkkenet tilsyneladende optaget med rengøring, men opmærksom på parrets samtale. Hvordan gik det med Kari i dag? Spurgte Erik afslappet. Hun er flot, vældig opmærksom og diskret. Jeg tror, vi kommer til at trives godt sammen. Senere, da Lena gik for at tage en douche, fandt Erik sin mor på køkkenet. Så, hvordan gik den første dagen? Ærligt talt, hun behandlede mig bra. Hun var høflig takket for tjenestene. Jeg ser ingen grund til bekymring så langt. Erik virkede næsten skuffet. Det er bare den første dagen, mor. Folk klarer at opretholde facaden en stund. Eller kanskje hun er akkurat den, hun fremstår som, foreslog fru Kristin. Vi fortsætter med planen. I morgen prøver at være mere provocerende. Fru Kristin følte en bølge af irritation. Vil du virkelig, at jeg skal tvinge frem situationer for at se din forlovede reagere dårligt? Det er ikke retfærdigt, Erik. Livet er ikke retfærdigt, mor, og ægteskab af interesse er det heller ikke. Den kvelden, da hun vendte tilbage til sit lille tjenesteværelse bagerst i lejligheden, følte fru Kristin situationens tyngde. En uge tidligere havde hun været i sin villa, omgivet af komfort og respekt. Nu sov hun i en enkelt seng, behandlet som en ansat af sin egen søn. Hun tog frem sin personlige mobiltelefon, gemt i bunden af kufferten, og så varslede om en vigtig e-post. Den officielle bekræftelsen på invitationen til forelæsningen i Europa. En mulighed, hun havde ventet på i 10 år. Hun følte tårer i øjnene ved tanken på alt, hun havde ofret gennem årene. Jeg har altid sat Erik først, hviskede hun til sig selv,
Siden Frederik gik bort, har mit liv drejet se om hans velvære. Og nu, når jeg endelig har chancen til at realisere min drøm, en ubehagelig tanke dukkede op i hovedet hendes. Havde hun opdraget en egoistisk søn, ude af stand til at se ud over sine egne behov? Eller var han virkelig i fare for at falde for et elaboreret bedrageri? Bare de næste dage ville give svar på disse spørgsmålene. Før hun sovnede, så hun på billedet af Frederik, som hun opbevarede i lommebogen sin. Hvad ville du gjort i mit sted, min kære? Spurgte hun stilheden. Uden svar lukkede fru Christine øjnene og forberedte sig på endnu en dag i sit hemmelige opdrag. På morgenen den tredje dagen vågnede fru Christine før daggry. Kroppen hendes var fortsat ikke vant til den harde sengen i tjenesteværelset. Ydmygelsen og situationen tyngede stadig mere, men hun holdt fast ved tanken om, at hun beskyttede sønnen sin. Mens hun forberedte frokosten, forsinkede hun bevidst tidspunktet, slik Erik havde foreslået. Lena dukkede op på køkkenet kl. 7:30, klædt i træningsklæder og virkede ivrig. Godmorgen, Kari, er frokosten klar? Jeg har personligt træner kl. 8 og må gå gennem nogle e-poster først. Beklager, frøken. Jeg mener, Lena. Jeg er lidt sent ude i dag, svarte fru Christine og observerede nøje den unge kvindens reaktion. Lena så på klokken og sukkede. Det går bra, det sker. Jeg tager bare en rask kaffe da. Det var ingen irritation i stemmen hendes, bare hastværk. Fru Christine serverede raskt en kop kaffe og lidt frugt, som Lena takkede for, før hun trak sig tilbage til kontoret. Gennem kameraerne installeret af Erik kunne fru Christine se sønnens forlovede svare på e-poster, mens hun hastigt drak kaffen. Senere samme dag gjorde fru Christine en anden tilsigtet fejl. Hun havde salt i stedet for sukker i Lenas juice under lunch. Da Lena smagte på drikken, rynkede hun straks på næsen. Kari, jeg tror det er noget galt med juicen, sagde hun, mens hun holdt en høflig tone, selv om øjenbrynene var rynket. 1000 undskyldninger. Frøken, udbrød fru Christine og spilte rollen som nervøs hushjælp. Jeg lager en ny med en gang. Ikke bekymre dig, jeg gør det selv. Jeg har lidt dårlig tid, svarte Lena, rejste sig og gik til køkkenet. Fru Christine fulgte efter hende og observerede, mens Lena tilberedte sin egen juice med raske og effektive bevægelser. Det var ingen åbenbar sinde, bag en let irritation, som syntes at være rettet mere mod situationen end mod hushjælpen. Du virker ikke vant til køkkenet, kommenterede Lena afslappet, mens hun skar en appelsin. Hvor kommer du fra igen? Fra indlandet, frøken. Jeg jobbede mest med rengøring i mit forrige hjem. Jeg forstår. Ikke bekymre dig, alle gør fejl, når de begynder. I morgen bliver det bedre. Det var venlighed i Lenas ord, men fru Christine mærkede en vis afstand i blikket hennes. Var hun bare høflig av bekvämlighet, eller var hun en genuint forståelsesfull person? På eftermiddagen, mens hun ryddede i parets fælles garderobe, fandt fru Christine noget interessant. En skuske gemt bag i Lenas skab under flere designervæsker. Hun nølte et øjeblik, bevidst på invasionen af privatlivet, men huskede formålet med opdraget sit. Hun åbnede æsken og fandt flere gamle fotografier, brev og en mindepinde. Et bestemt billede fangede opmærksomheden hendes. Lena, tilsyneladende, nu 1 år yngre, som omfavnede en sofistikeret udseende mand, som fru Christine ikke kendte igen. Bag på billedet var en inskription. For altid, min kære. Glem aldrig planen vor. Gustav. Fru Christines hjerte begyndte at slå raskere. Var dette det første konkrete tegnet på, at Lena skjulte noget? Hun tog raskt et billede af fotografiet med sin personlige mobiltelefon og lagde alt tilbage nøjagtigt, som hun havde fundet det. Hun havde knap lukket garderoben, da hun hørte lejlighedsdøren åbne sig. Lena kom tilbage tidligere end forventet. Kari, hvor er du? Råbte Lena. Her på soverummet, frøken. Jeg organiserede garderoben, svarede fru Christine og skyndte se ud af rummet. Lena observerede hende med et nysgerrigt udtryk. Er det noget galt? Du virker nervøs. Nej, frøken. Jeg blev bare skræmt af ankomsten din. Lena smilte, men øjnene hendes forblev vagtsomme. Så jeg er hjemme tidligere, fordi jeg ikke følte mig bra under fotosessionen. Jeg tror, jeg vil hvile lidt. Vil du, at jeg skal lage te? Det ville være flot, tak. Mens hun tilberedte te på køkkenet, sendte fru Christine billedet til Erik med en melding fandt dette gemt blandt tingene hendes. Kender du denne manden?
Svaret kom næsten umiddelbart. Aldrig set ham før. Fortsæt at undersøge. Da hun bragte teen til Lena, som lå tilbagelænt i sofaen i stuen og bladede gennem et brudemagasin, bestemte fru Christine sig for at sondre forsigtig. Frøken virker spændt på brylluppet. Lena løftede blikket fra magasinet. Det er jeg. Det er et stort skridt, ikke sandt? Absolut. Har du kendt herr Erik længe? Mindre end et år, faktisk, svarte Lena med et smil. Men når det er rigtigt, så ved man det. Og før ham? Lena rynkede let på panden, overrasket over hushjælpens nysgerrighed. Jeg havde nogen forhold som alle andre. Hvorfor spørger du, Kari? Fru Christine indså, at hun havde været uforsigtig. Undskyld min indiskretion, frøken. Det er bare med der er et så pænt par. Jeg blev nysgerrig på historien deres. Lena slappede af igen. Det går fint. Lad os sige, at ikke alle mine tidligere forhold var lykkelige. Erik er anderledes. Han respekterer mig, værdsætter mig. For pengene hans, antager jeg, mumlede fru Christine. Lavt nok til, at det virkede, som om hun ikke ville blive hørt, men højt nok til, at Lena opfattede det. Lenas ansigt stivnede umiddelbart. Hvad sagde du? Fru Christine lot, som om hun var chokket. Jeg? Ingenting, frøken. Jeg sagde bare, at han virker som en god mand. Det var ikke det, jeg hørte. Lena lagde magasinet til side og rejste sig, og så fru Christine ret i øjnene. Hør her, Kari. Jeg ved ikke, hvad du har hørt om mig, eller hvad du tænker, men jeg elsker Erik for den han er, ikke for det han har. Selvfølgelig, frøken. Tilgiv mig, hvis jeg gav et andet indtryk. Det spændte øjeblikket blev afbrudt af Lenas telefon. Hun så på skærmen, og udtrykket hendes ændrede sig subtilt. En blanding af overraskelse og uro, som ikke gik ubemærket. Forbi fru Christine. Jeg må tage denne privat, sagde Lena, og gik raskt til soverummet og lukkede døren. Gennem kameraerne så fru Christine og Erik, som fulgte med fra kontoret sit, Lena gå nervøst rundt i rummet, mens hun snakkede lavt i telefonen. Desværre var lyden ikke klar nok til at forstå hele samtalen, men nogle sætninger var hørbare. Vi kan ikke mødes nu. Det er for risikabelt. Jeg har allerede sagt, at jeg ikke vil snakke om dette længere. Vær så snil, Gustav. Ikke komplicer. Tingene. Da hun hørte navnet Gustav, sendte Erik en umiddelbar melding til sin mor. Det er samme navn, som var på billedet. Vi må finde ud, hvem han er. Da Lena kom ud af soverummet 20 minutter senere, virkede hun behersket igen, men fru Christine lagde mærke til, at øjnene hendes var let rød, som om hun havde gråt. Er alt i orden, frøken? Spurgte hun med ægte bekymring. Ja, bare en stressende jobsamtale, svarede Lena, og tvang frem et smil. Kari, jeg skal ud og spise middag med Erik i kveld. Du kan tage kvelden fri efter, at du har ryddet på køkkenet. Tak, frøken. Den kvelden, efter at parret havde gået ud for at spise middag, benyttede fru Christine anledningen til at undersøge mere. Hun gik tilbage til garderoben og undersøgte den mystiske æsken på nyt. Blandt fotografierne fandt hun et delvis revet brev, som sagde: Lena, vi kan ikke give op nu. Husk alt, vi planlagde. Han er bare et middel til. Resten af brevet var revet af. Fru Christine kendte et kaldt grøs ned over ryggraden. Dette så ud til at bekræfte hendes værste mistanker. Hun fotograferede raskt det fragmenterede brevet. Ide hun var i færd med at lægge æsken tilbage på plads, hørte hun en lyd fra stuen. Nogen havde kommet ind i lejligheden. Hun lukkede raskt garderoben og gik ud af soverummet, bare for at møde Lena, som havde kommet tilbage alene og uventet. Kari, hvad gør du på soverummet mit? Spurgte Lena med en stemme fuld af mistanke. Frøken, jeg tjekkede bare, om det var klar til vaskeriet, stammede fru Christine med hjertet bankende fort. Jeg troede, du havde taget fri for kvelden. Jeg gjorde det færdigt nogle opgaver først. Lena observerede hende i et langt øjeblik, de grønne øjnene, hendes gennemtrængende, som om de prøvede at læse tankene hendes. Erik havde en nødsituation på jobben, og vi måtte aflyse middagen. Du kan gå nu, Kari. Jeg trænger dig ikke mere i kveld. Ja, frøken. God nat. Mens hun gik mod tjenesteværelset, følte fru Christine Lenas blik følge hende. Spændingen i luften var håndgribelig. Noget havde forandret sig. Mistilliden var nå gensidig. I rummet sit sendte fru Christine de nye opdagelser til Erik sammen med en melding. Situationen bliver farlig. Lena kan mistænke noget, og det er stærke indikationer på, at hun er involveret i en eller anden plan med denne Gustav. Eriks svar var umiddelbart: fortsæt at observere.
Jeg skal prøve at finde ud, hvem denne Gustav er. Vær forsigtig, mor. Liggende. I den smale sengen reflekterede fru Christine over dagens hændelser. Bevisene mod Lena syntes stadig mere overbevisende, men noget plagede hende fortsat. Det var øjeblik af tilsyneladende oprigtighed hos den unge kvinde. Øjeblik, hvor hendes sårbarhed virkede ægte. Var alt en mesterlig forestilling, eller var det noget mere komplekst i denne historien? Den fjerde dagen lovede at blive endda mere spændt, og fru Christine vidste, at hun balancerede på en stadig tyndere linje mellem at opdage sandheden og at blive opdaget. Næste morgen vågnede fru Christine til lyden af ophidsede stemmer fra stuen. Hun klædte sig raskt og gik ud af rummet, bare for at finde Lena og Erik i en heftig diskussion. Du er paranoid, Erik, bare fordi jeg modtog en jobsamtale og trængte privatliv. 10:00 om kvelden. Og hvem er Gustav? Lena blev mærkbart. Flæk. Hvordan ved du om Gustav? Erik nølte og indså sin fejl. Jeg hørte dig nævne det navnet, da du gik forbi kontoret midt i telefonen forleden dag. Den improviserede forklaringen virkede skør, men Lena så ud til at acceptere den, selvom øjnene hendes viste mistillid. Da hun lagde mærke til fru Christines tilstedeværelse, ændrede hun raskt sin holdning. Godmorgen, Kari. Kan du forberede? Frokosten, vær så snil. Jeg er sent til et møde. Ja, frøken. På køkkenet kunne fru Christine høre fortsættelsen af diskussionen med dæmpet stemme. Det var en mærkbar spænding i luften, som ikke havde eksisteret de foregående dagene. Da hun kom tilbage med kaffe, havde parret skilt lag. Lena fik lidt nervøst med telefonen, mens Erik så ud af vinduet med et lukket udtryk. Jeg drar til kontoret, kunggjorde Erik efter nogle minutter med pinlig stilhed. Ikke vent på mig til lunche. Så snart Erik havde godt, kastet Lena telefonen i sofaen med frustration. Hun så ud til at være på randen af tårer. Kari, kaldte hun pludselig, tror du mennesker kan forandre sig? Spørgsmålet tog fru Christine på sengen. Hvad mener du, frøken? Hvis nogen gør alvorlige fejl, tror du den personen fortjener en ny chance? Det var en ægte sårbarhed i Lenas stemme, som fik fru Christine til at nøle. Var det et filosofisk spørgsmål eller en indirekte tilståelse? Jeg tror, det afhænger af fejlen og angeren, svarede hun forsigtigt. Nogle mennesker fortjener tilgivelse, andre lader bare, som om de ændrer sig. Lena så på hende intenst. Og hvordan ved man forskellen? Tiden afslører sandheden, frøken. Altid. En ubehagelig stilhed hang mellem dem til Lena endelig rejste sig. Jeg må gå. Jeg har en prøving af kjole 10:00. Efter at Lena havde gått, modtog fru Christine en melding fra Erik. Jeg har fundet noget om Gustav. Gustav Nielsen, 38 år. Lenas ekskæreste i 2 år. Har en historie med små økonomiske bedragerier, selvom han aldrig er blivet dømt. Jobber som investeringsrådgiver, men det er rygter om, at han driver pyramidespil. Hold øjnene åbne. Informationen bekræftede mistankene, men fru Christine kunne ikke ignorere udtrykket af ægte smerte i Lenas ansigt under morgensamtalen. Var det mere i denne historien end et enkelt bedrageri? Resten af formiddagen forløb uden hændelser. Fru Christine organiserede lejligheden og forberedte en enkelt lunch, som hun endte op med at spise alene, siden Lena ikke kom tilbage. Rundt 14:00 ringte det på døren. Da hun åbnede døren, stod fru Christine ansigt til ansigt med en høj, elegant klædt mand på rundt 40 år. Hun genkendte ham umiddelbart som manden fra fotografiet, Gustav. God eftermiddag, sagde han med et charmerende smil. Jeg er Gustav Nielsen, Eriks finansrådgiver. Han bad mig hente nogle dokumenter på kontoret hans. Fru Christine kendte hjertet slå raskere. Erik havde aldrig nævnt denne manden som sin rådgiver. Det var åbenbart en løgn. Beklager, men her, Erik varslede mig ikke om besøget dit, svarede hun og blokkede diskret indgangen. Han må have glemt det. Han er vældig optaget i det sidste med bryllupsforberedelserne, insisterede Gustav. Smilet hans forsvandt aldrig. Kan jeg komme ind? Jeg lover at være rask. Beklager, men jeg har strenge ordre om ikke at tillade nogen ind uden forhåndsautorisation. Gustavs smil mindskede lidt. Jeg forstår, du er ny her, ikke sandt? Jeg husker ikke at have set dig før. Ja, herre. Jeg begyndte denne ugen. Vel, der ringer jeg Erik, sagde han og tog frem telefonen. Hvad var navnet dit igen? Kari, herre.
Gustav gjorde et raskt anråb, men fru Kristin indså, at han faktisk ikke snakkede med Erik. Det var en optræden. Erik, det er mig, Gustav. Jeg er her i lejligheden din for at hente dokumenterne, vi diskuterede, men din nye hushjælp, Kari, lader mig ikke komme ind. Ja, jeg forstår. Greit, jeg skal fortælle hende det. Da han lag på telefonen, smilte han igen. Erik bad dig om at slippe mig ind. Han så han glemte at varsle dig. Fru Kristin vidste, at hun stod over for en dygtig løgner, men hun vidste også, at dette kunne være en unik mulighed til at finde ud mere om forbindelsen mellem Lena og denne manden. Hun bestemte sig for at tage chancen. I så fald kan du komme ind, herre, men jeg beder dig om at være kortfattet. Selvfølgelig, svarede Gustav, og gik ind i lejligheden med fortroligheden til en, som havde været der før. Fru Kristin fulgte ham diskret, mens han gik direkte til Eriks kontor, uden at trænge anvisninger om, hvor det var. På kontoret begyndte han at rote i skuffene med lethed. Ved du, hvor dokumenterne du søger er, spurgte hun, og prøvede at virke hjælpsom, mens hun nøje observerede bevægelserne hans. Ja, svarede han fraværende. Erik opbevarer altid de vigtige kontrakterne i den andre skuffen. Mens Gustav genomsøgte skuffene, sendte fru Kristin en diskret melding til Erik. Gustav er her i lejligheden. Han kom ind og løj om, at han er din finansrådgiver. Han leder efter dokumenter på kontoret dit. Hvad skal jeg gøre? Eriks svar var umiddelbart. Ikke konfronter ham. Det er farligt. Hold ham distraheret. Jeg er på vej. Gustav fandt en mappe med dokumenter og begyndte at bladre gennem den med interesse. Fru Kristin lagde mærke til, at han tog diskrete billeder af nogle sider med telefonen sin. Kan jeg tilbyde kaffe, mens du arbejder? Spurgte hun og prøvede at holde roen. Det ville være flot, tak, svarede Gustav uden at flytte blikket fra dokumenterne. På køkkenet tilberedte fru Kristin kaffen langsomt og vandt tid. Gennem den halvåbne døren kunne hun se Gustav metodisk fotografere Eriks dokumenter. Da hun kom tilbage med kaffen, havde han allerede lagt mappen tilbage og sat komfortabelt i Eriks stol, som om kontoret var hans eget. Tak, Kari, sagde han og accepterede koppen. Har du jobbet for familien Hansen længe? Nej, herre, som jeg sagde, jeg begyndte denne ugen. Om hvad synes du om det unge parret? Virker de lykkelige sammen? Spørgsmålet var afslappet, men Gustavs blik var gennemtrængende, vurderende. Det er ikke min plads at dømme her, svarede fru Kristin forsigtigt. Selvsagt, men du må observere ting. Lena for eksempel. Virker hun virkelig forelsket? Frøken Lena virker vældig dedikeret til herr Erik, svarede fru Kristin og valgte ordene med omhu. Gustav smilte, et smil, som ikke nåede øjnene hans. Interessant. Ved du, Kari, nogle gange kan ikke folk det, de synes at være. Lena for eksempel. Hun har en kompliceret fortid. Vi har alle vores hemmeligheder, herre. Sandt, men nogle hemmeligheder er mere lønsomme end andre. Gustav smuttede kaffen sagte. Øjnene hans forlod aldrig fru Kristins ansigt. Du virker intelligent for en hushjælp. Tak, herre, svarede hun og holdt udtrykket neutralt til trods for den skjulte fornærmelsen. I det øjeblikket åbnede døren til lejligheden C, og Lena kom ind og frøs til, da hun så Gustav siddende på Eriks kontor. Hvad gør du her? Spurgte hun, ansigtet blegt af chok. Gustav rejste sig roligt. Bare et forretningsbesøg, kære. Jeg kom for at hente nogle dokumenter til analyse. Du burde ikke være her, hviskede Lena, og så nervøst på fru Kristin. Kari, kan du give os lidt privatliv? Vær så snil. Selvfølgelig, frøken, svarede fru Kristin, og trak sig tilbage til køkkenet, men blev værende nær nok til at høre samtalen. Har du blivet gal? Lenas stemme var lav, men intens. Erik kan komme når som helst. Slap af, jeg fremskynder. Bare tingene. Dokumenterne, jeg hentede, vil give os tilgang til offshore-kontoene. Jeg sagde allerede, at jeg ikke vil deltage i dette længere. For sent, kære. Du er inde til halsen. Eller har du allerede glemt det, som skete i Bergen? Det blev en lang stilhed. Da Lena snakkede igen, var stemmen hendes skælvende. Det var for år siden. Jeg var en anden person. Folk forandrer sig ikke så mye. Du har altid vidst, hvordan. Man spiller spillet, Lena. Det er derfor, vi er sammen. Vi er ikke sammen længere. Jeg elsker Erik. Gustav lå en kald og sarkastisk lyd. Vær så snil. Du elsker det, han repræsenterer. Sikkerhed, status, rene penge. Ikke bedra dig selv. Du må gå. Nå, jeg går, men ikke glem aftalen, hvor.
Du har tid til brylluppet for at få fuld tilgang til kontoene. Etter det går vi hver vor vej, rige og lykkelige. Om hvis jeg nægter. Der vil forloveden din opdage, hvem du virkelig er, om hvad du har gjort. Lyden av skridt, som nærmet seg varslet fru Kristin, som raskt lod som om hun var optaget med opvasken, da Lena kom ind på køkkenet, tydelig rystet. Kari, herr Gustav er på vej ud. Vær så snill, ikke nævn dette besøget for Erik. Det var en overraskelse relateret til brylluppet. Som du ønsker, frøken, svarede fru Kristin og observerede terroren i Lenas øjne. Etter at Gustav havde godt, satte Lena sig ved køkkenbordet og virkede fysisk udmattet. Hænderne hendes skalv lidt. Er du ok, frøken? Spurgte fru Kristin genuint bekymret til trods for omstændighederne. Nej, Kari, det er jeg ikke, svarede Lena med overraskende ærlighed. Nogle ganger jager fortiden vort os, uanset hvor mye vi prøver at flygte fra den. Blikket Lena kastede mod fru Kristin var fuldt af en smerte, som virkede autentisk. For første gang følte fru Kristin et stik af tvivl om sine tidligere konklusioner. Var det mere i denne historien end et enkelt bedrageri? Var Lena også et offer på en eller anden måde? Før hun kunne reflektere mere over dette, vibrerede telefonen hendes med en melding fra Erik. Jeg kommer om 5 minutter. Er Gustav fortsat der? Han gik netop, svarede fru Kristin. Men situationen er mere kompliceret, end vi troede. Mens hun ventede på sønnens ankomst, observerede fru Kristin Lena, som stirrede tomt ud i luften med et udtryk af dyb konflikt. Hvad foregik egentlig i hjertet til denne unge kvinde? Var hun virkelig forelsket i Erik, til trods for sin mørke fortid? Eller var alt en del af et veludtænkt skuespil? Sandheden, begyndte fru Kristin at mistænke, kunne være mye mere kompleks end det enkle svart-hvidt, som Erik forestillede sig. Da Erik kom til lejligheden, fandt han Lena på terrassen, med blikket rettet mod Oslos horisont og et fjernt udtryk i ansigtet. Fru Kristin holdt sig diskret på køkkenet, og lot som om hun forberedte middag, mens hun observerede parrets interaktion gennem kameraerne på netbrættet, som Erik havde gemt unna. Er du ok? Spurgte Erik, og nærmede se Lena forsigtigt. Du virker bekymret. Lena snudede se mod ham og nølte synligt, før hun svarede. Jeg er bare slitten, bryllupsforberedelserne. Det er så mange detaljer. Er du sikker på, at det bare er det? Et øjeblik virkede det, som om Lena skulle åbne sig. Det var en sårbarhed i øjnene hendes, som antydede en dyb indre konflikt. Men så smilte hun, selvom smilet ikke nåede øjnene. Selvfølgelig. Hvad andet skulle det være? Erik omfavnet. Hende bak fra begge betragtede den samme udsigten. Du ved, at du kan fortælle mig hvad som helst, ikke sandt? Jeg ved, svarede hun, stemmen næsten en hvisken. Men nogle ting er vanskelige at sige. På køkkenet reflekterede fru Kristin over alt, hun havde været vidne til. Samtalen mellem Lena og Gustav gjorde det klart, at det eksisterede en eller anden plan, som involverede Eriks penge. Men den antydede også, at Lena prøvede at trække C fra denne planen. Var det muligt, at hun virkelig havde forelsket C i Erik i processen, eller var det bare endda et lag med manipulation? Senere samme kvæld efter middagen fandt Erik sin mor på køkkenet. Og? Hvad skete egentlig med Gustav, fru Kristin? Rapporterede i detaljer om Gustavs besøg og samtalen, hun havde overhørt mellem ham og Lena. Han fotograferede de finansielle dokumenter, Erik, og nævnte offshore-kontorer. De planlægger tydeligvis en form for svindel. Og Lena? Hun sagde, at hun ikke vil deltage længere, at hun elsker dig. Men Gustav troede hende med noget fra fortiden hendes, noget som skete i Bergen. Erik rynkede panden. Bergen, Lena har aldrig nævnt, at hun har boet i Bergen. Det er mange ting, hun tilsyneladende ikke har nævnt, svarede fru Kristin mildt. Men Erik, jeg kan ikke nægte for, at det var ægte konflikt i ansigtet hendes. Hun virkede virkelig splittet. Ellers så er hun bare en udmærket skuespiller. Kanskje. Men hvis det er skuespil, er det et af de mest overbevisende, jeg nogensinde har set. Erik kørte hånden gennem håret tydeligt forstyrret. Jeg vil engagere en privatdetektiv. Vi må finde ud mere om denne fortiden i Bergen. Og hvad med Lena? Hvad vil du gøre? Foreløbig ingenting. Jeg vil fortsætte, som om alt er normalt. Vi kan ikke varsle dem om, at vi ved. Den natten sov fru Kristin urolig. Rollen hun spilte tyngede stadig mere på samvittigheden hendes, og spioner på parrets intime liv, selv med gode intentioner,
føltes stadig mere som et overtramp. Og jo mere hun observerede Lena, jo mere kompleks virkede den unge kvinden. Ikke den indimensionale skurken, som Erik oprindeligt havde forestillet sig. Næste morgen, den 5. dagen af narrespillet, ændrede alt sig drastisk. Fru Kristin rengjorde stuen, da Lena dukkede op uventet, og så ud som om hun havde sovet dårligt. Uden omsvøb satte den unge kvinden sig i sofaen og så direkte på den falske hushjælpen. Vi må snakke, Kari. Eller burde jeg sige, fru Hansen? Blodet frøs i årene til fru Kristin. Hvad? Vær så snil, ikke fornærm intelligensen min. Jeg ved nøjagtigt, hvem du er siden i går. Fru Kristin vurderede at opretholde narrespillet, men Lenas bestemte blik gjorde det klart, at det ville være nytteløst. Hvordan fandt du det ud? I går kvæld, da du gik for at sove, gik jeg ind på rummet dit. Jeg fandt mobiltelefonen din, og så meldingene udvekslet med Erik. Jeg så også billederne, du tog af tingene mine. Instinktivt rettede fru Kristin C. op og forlod fuldstændig rollen som underdanig hushjælp, så du invaderede mit privatliv. Akkurat som du invaderede mit, svarede Lena. Udgav dig for at være hushjælp, rodede gennem tingene mine, testede mig. Det var Eriks idé, var det ikke? Han havde grunder til at mistænke. Hvilket at jeg er for pæn, for ung, at jeg ikke kommer fra en rig familie som ham. Hvad er mine forbrydelser, fru Hansen? Det var en blanding af smerte og sinde i Lenas stemme, som overraskede fru Kristin. Fotografierne, de skjulte brevene. Og Gustav, svarede fru Kristin bestemt. Jeg hørte samtalen deres i går. Jeg ved, at det eksisterer en eller anden plan. Lena lukkede øjnene et øjeblik, som om hun samlede kræfter. Ja, det gør det. Eller rettere sagt, det gjorde det. Hvad betyder det? Det betyder, at livet ikke er svart-hvidt, fru Hansen. Folk gør fejl, folk forandrer sig. Forklar dig bedre. Lena rejste sig og gik bort til vinduet, og så ud over Bygdøj i det fjerne. Jeg mødte Gustav for 5 år siden i Bergen. Jeg havde netop mistet forældrene mine i en ulykke og var helt alene sårbar. Han tilbød mig tryghed, hengivenhed og en måde at overleve på. Gennem svindel. Gennem det, han kaldte muligheder. Ja, vi lurte folk. Jeg er ikke stolt. Hør det? Men når du ikke har noget eller nogen, gør du det, du må for at overleve. Det var en rå oprigtighed i Lenas ord, som fik fru Kristin til at nøle i sin bedømmelse. Og Erik, er han også bare en mulighed? Lena snudede sig med tårer, som glitrede i øjnene. I begyndelsen, ja, jeg skal ikke lyve til dig. Da Gustav har identificeret ham som et mål, samtykkede jeg. Det var det, vi gjorde. Men så, du forelskede dig i ham. Ja, indrømmede Lena. Stemmen hendes brast lidt. Og det havde aldrig sket før. Aldrig. Pludselig gav ikke planen mening længere. Jeg ville ikke længere have det livet. Jeg ville have en ægte chance med Erik. Og Gustav, han accepterer ikke min forandring. Han tror mig med min fortid. Siger, at han vil fortælle alt til Erik, hvis jeg ikke følger planen. Hvilken fortid i Bergen? Hvad skete der? Lena nølte. Det var en mand, en forretningsmand. Svindelen gik galt. Han opdagede det, konfronterede os, og Gustav dyttede ham under en diskussion. Manden faldt, slog hovedet og blev alvorligt skadet. Herregud, hviskede fru Kristin. Han overlevede, men Gustav overbeviste mig om, at jeg ville blive anset som medskyldig. Vi flygtede samme nat. Siden da har han brugt dette for at kontrollere mig. De 2 kvinderne forblev tavse i nogen øjeblik. Tyngden af afsløringerne hang mellem dem. Hvorfor fortæller du mig alt dette? Spurgte fru Kristin til slut. Fordi jeg er lei af at leve i løgn. Fordi ironisk nok gav dette narrespillet af det mig mod. Og se, hvor langt Erik gik for. Og teste karakteren min, jo, det betyder, at han virkelig bryr sig. Eller at han er dybt mistænksom. Kanskje begge deler, indrømmede Lena, men jeg trænger din hjælp, fru Hansen. Min hjælp. Efter alt du har fortalt mig, forventer du, at jeg skal hjælpe dig med at lure sønnen min? Nej. Jeg håber, du vil hjælpe mig og frigøre mig fra Gustav, så jeg kan være ærlig med Erik. Fortælle ham alt, risikere at miste ham, men i det mindste leve uden denne byrden. Fru Kristin studerede Lenas ansigt og ledte et tegn på manipulation. Hvordan ved jeg, at dette ikke bare er en del af planen din? Det ved du ikke. Du må stole på intuitionen din. Har et øjeblikket åbnede døren til lejligheden C, og Erik kom ind, stoppede bråt, da han så sin mor og Lena i en åbenbar konfrontation.
Hvad sker her? Spurgte han. Blikket vekslede mellem de to. Jeg opdagede netop, hvem din hushjælp virkelig er, svarede Lena, og så ham ret i øjnene Erik bliknede. Lena, jeg kan forklare. Du trænger ikke. Moren din har allerede fortalt mig alt om mistankerne dine om testen. Det var min idé, skød fru Kristin raskt ind. Erik ville bare være sikker på, at jeg ikke var en svindler, en guldgraver, fuldførte Lena. Og hvad var dommen, fru Hansen? Er jeg skyldig eller uskyldig? Stilheden fra fru Kristin var svar nok. Jeg forstår, sagde Lena, stemmen hendes overraskende rolig. Vel, jeg tror, dette afslutter vort sociale eksperiment. Jeg pakker sakkene mine. Vent, sagde Erik og blokerede vejen hendes. Vi må snakke om Gustav, om Bergen. Lenas øjne blev store. Det er ved om alt. Vi ved nok, svarede Erik. Jeg hørte deler af samtalen din med ham i går. Lena så på de to, og forståelse dukkede op i ansigtet hendes. Kameraerne, selvfølgelig. Der har skjulte kameraer. Lena, vær så snil, bag Erik. Hvis du virkelig elsker mig, fortæl sandheden. Hele sandheden. I et langt øjeblik stod Lena urørlig, fanget mellem flugt og tilståelse. Til slut faldt skuldrene hendes i overgivelse. Greit, lad os snakke. Men ikke her, ikke slik, ikke med kameraer og forklædninger. Hvis vi skal have denne samtalen, må det være som voksne. Som likeværdige. Erik og fru Kristin udvekslede blik. Til slut nikkede Erik. Retfærdig. Lad os dra til mors hus. Der kan vi snakke åbent. Mens de tre forberedte se på Audra, reflekterede fru Kristin over den mærkelige vendingen hændelserne havde taget. Det, som havde begyndt som en enkel karaktertest, havde forvandlet se til noget mye mere komplekst. Når var identiteterne afsløret, men den fuldstændige sandheden forblev skjult i skyggene. Og det mest overraskende, for første gang opdagede fru Kristin, at hun håbede Lena ikke var skurken i denne historien. Fru Kristins villa i Holmenkollen udstrålte en ro, som stod i stærk kontrast til spændingen de tre bragte med se. Chaufføren blev sendt bort, den virkelige hushjælpen fik uventet fri, og de frodige hagene omgivet af 100-årige træer sikrede den nødvendige privatlivet for samtalen, de var i færd med at have. I den elegante stuen med sine gamle egetræsmøbler og værk af anerkendte norske kunstnere servede fru Kristin, når klædt i sine egne klæder og gradvist genvindende sin værdighed, kaffe personlig. Stilheden var håndgribelig, mens hver af dem organiserede sine tanker. Start fra begyndelsen, sagde Erik til slut, siddende over for Lena. Jeg vil vide alt. Lena trak pusten dybt, fingrene strammede rundt den delikate porcelænskoppen. Jeg blev født i Stavanger. Familien min var ikke rig, men vi levede godt. Far var universitetsprofessor, mor var kunstner. Jeg havde en lykkelig barndom, et normalt liv. Stemmen hendes svigtede, indtil ulykken. Hvilken ulykke, spurgte fru Kristin mildt. Vi var på vej hjem fra en tur til Lysefjorden. En lastebil mistede kontrollen på vejen. Forældrene mine overlevede ikke. Jeg var 22 år i sidste året på reklamestudiet. Fru Kristin lagde mærke til, at Erik instinktivt lænede se mod Lena, som om han ville trøste hende, men holdt se tilbage. Jeg mistede alt den dagen, fortsatte Lena. Ikke bare forældrene mine, men huset, hvor som var belånt, planene mine for fremtiden. Pludselig var jeg alene i verden, med gæld og ingen steder at gå. Var det, da du drog til Bergen, spurgte Erik. Ja. En veninde fra universitetet tilbød mig et sted at bo, mens jeg reorganiserede mig. Jeg fik job som receptionist på et hotel, men lønnen dækkede knapt grundlæggende behov. Det var der, jeg mødte Gustav. På hotellet. Han var gæst. Charmerende, sofistikeret, opmærksom. Viste interesse for mig, for min historie. Tilbød hjælp, en skulder at gråte på. Når du er sårbar, når du har mistet alt, er det let at lade se rive med af nogen, som ser ud til at bry sig. Fru Kristin nikkede stille og forstod bedre end Erik, hvordan sårbarhed kunne være en åben dør for manipulatorer. Vi begyndte at date, og snart afslørte han, hvad han virkelig gjorde. Han var ikke en legitim forretningsmand, som han sagde, men en professionel svindler. Han vandt tilliden til rige mennesker, hovedsageligt ensomme kvinder, og manipulerede dem for at få penge. Og du gik med på at deltage i dette, spurgte Erik. Stemmen hans blandede vantro og skuffelse. Ikke umiddelbart, svarede Lena, og så ham ret i øjnene. I
Begyndelsen var jeg forfærdet, men Gustav vidste, hvordan han skulle overtale mig. Verden tilhører de smarte, sagde han. Disse menneskene har så mye penge, at de ikke engang vil savne dem. Gradvis begyndte jeg at acceptere hans fordrejede logik. Det var lettere endnu at konfrontere den harde virkeligheden. Så der begyndte at udføre svindel sammen, konkluderede fru Christine. Ja, jeg var det pæne ansigtet lokkemidlet. Gustav opererede i kulisserne. Vi tog aldrig store summer. Det var altid komplekse, falske investeringsordninger, små svindler med kreditkort. Tog til, at vi levede godt, men ikke nok til at tiltrække sig for mye opmærksomhed fra myndighederne. Indtil hændelsen i Bergen, kommenterede Erik. Lena lukkede øjnene et øjeblik, som om mindet var for smertefuldt. Ja, en forretningsmand fra turistnæringen opdagede ordningen hvor. Han konfronterede Gustav i lejligheden hvor. Det blev en ophedet diskussion, og Gustav dyttede ham. Han faldt og slog hovedet i hjørnet af et bord. Stemmen hendes skalv. Vi troede, han var alvorligt skadet. Vi fik panik og flygtede samme nat. Og manden, spurgte fru Christine. Jeg fandt ud senere, at han overlevede. Han fik en alvorlig hjernerystelse, men kom se. Gustav overbeviste mig imidlertid om, at jeg ville blive ansat som medskyldig, hvis politiet fandt os. Han brugte dette for at holde mig under sin kontrol. Var det da der kom til Oslo? Spurgte Erik. Ja, Gustav havde kontakter her, folk som kunne give os nye identiteter, nye begyndelser. Og det var her, han identificerede dig som vort næste i mål. Erik rejste sig bråt og gik bort til vinduet. Solen begyndte at gå ned og kastede orange toner over den velstelte hagen. Så vort møde på veldedighedsarrangementet var planlagt. Ja, indrømmede Lena, stemmen hendes næsten en hvisken. Gustav fandt ud, at du ville være der. Han undersøgte smagene dine, vanene dine. Jeg vidste nøjagtigt, hvordan jeg skulle tiltrække mig opmærksomheden din, hvordan jeg skulle fremstå som kvinden i dine drømmer. Og alt vi har oplevet de sidste 9 månederne, var en løgn. Smerten i Eriks stemme var håndgribelig. Lena rejste sig og gik bort til ham. Nej, det er den mest komplicerede delen. Jeg begyndte med bagtanker, ja. Men på et tidspunkt, jeg ved ikke nøjagtigt når, forvandlede narrespillet sig til virkelighed. Jeg forelskede mig i dig, Erik. Virkelig. Hvordan kan jeg tro på det nå, spurgte han uden og mødte blikket hendes. Da jeg indså, at følelserne mine havde ændret sig, prøvede jeg at distancere mig fra Gustav, give op planen. Men han accepterede det ikke. Han troede med at afsløre min fortid ødelægge livet mit, vort liv. Hvorfor fortalte du mig ikke sandheden før, spurgte Erik, og snudede sig endelig for at møde blikket hendes. Frygt, svarede Lena enkelt. Frygt for at miste dig. Frygt for Gustav. Frygt for konsekvenserne af min fortid. Jeg tænkte, at hvis vi giftede os, hvis jeg virkelig blev en del af livet dit, ville jeg finde en måde at løse alt uden at du vidste det. Fru Christine, som havde forholdt sig tavs, brød endelig ind. Hvad ændrede sig nu? Hvorfor bestemte du dig for at fortælle alt? Lena snudede sig for at møde blikket hendes. Ironisk nok var det din plan, fru Hansen, og se hvor langt der gik. For at teste karakteren min. Jeg indså, at jeg ikke kunne starte et ægteskab baseret på løgner. Og også, hun nølte. I går kvæld efter, at jeg opdagede, hvem du virkelig var, ringte jeg en gammel advokatven i Bergen. Han forsikrede mig om, at sagen med forretningsmanden er afsluttet. Det er ingen anklager mod mig. Gustav løj om dette også for at holde mig under kontrol. Stilheden, som fulgte, blev bare fyldt af tigging fra det gamle klokken i hjørnet af stuen. Til slut snakkede Erik. Jeg tror dig. Fru Christine og Lena så på ham med overraskelse. Gør du? Spurgte Lena, stemmen fuld af følelser. I løbet af denne ugen, mens min mor observerede dig, observerede jeg dig også. Jeg så øjeblik af ægte godhed, når du troede ingen så på. Jeg så din indre konflikt. Dette kan ikke være fuldstændig opdigtet. Erik, brød fru Christine forsigtigt ind. Vi kan ikke ignorere, at hun indrømmede at have startet forholdet som en del af en svindel. Jeg ignorerer det ikke, mor. Jeg vælger at tro, at mennesker kan forandre se, at de fortjener en ny chance. Han så direkte på Lena. Men vi må løse situationen med Gustav først. Hvordan, spurgte Lena. Han kommer ikke til at give op. Jeg har en idé, sagde fru Christine uventet, men vi trænger hjælp fra Andreas, din ven, som jobber i politiet. Næste morgen var forberedelserne til planen i gang. Andreas,
Eriks barndomsven, og Nå politiinspektør, havde blivet informeret om situationen og gik med på at hjælpe uofficielt. Lena må aftale et møde med Gustav, forklarede fru Christine. Sig, at hun gik med på at følge den oprindelige planen, men at hun må diskutere detaljerne. Det perfekte stedet ville være den restauranten ved marinaen i Aker Brygge, foreslog Erik. Det er offentligt nok til at være trygt, men privat nok til at samtalen hvor ikke bliver overhørt. Og Andreas vil være der forklædt sammen med nogle agenter, afsluttede fru Christine. Hvis vi får Gustav til at tilstå sine intentioner, vil vi have bevis for at holde ham borte. Jeg er ikke sikker på, om jeg kan gøre dette, sagde Lena med åbenbar angst i stemmen. Gustav er vældig smart, han vil opfatte, at det er en fælde. Du kan gøre det, bekræftede Erik, mens han holdt hænderne hendes. Husk alt han har gjort, hvordan han manipulerede dig gennem alle disse årene. Dagen efter blev planen sat i værk. Den elegante restauranten på Aker Brygge var som altid travel, med luksusbåter som svajede forsigtigt i vandet, og den fantastiske udsigten over solnedgangen over fjorden. Lena, strålende i en marineblå kjole, sat ved et diskret bord på den ydre terrassen. Andreas og 2 forklædte agenter okkuperede bord i nærheden, mens Erik og fru Christine observerede fra en båd, ankret i tryg afstand ved hjælp af lydudstyr leveret af Andreas. Da Gustav ankom, udstrålende selvtillid i sin italienske dress, viste han ingen mistanke. Han kyssede Lena på kindet og satte sig med den naturlighed til en, som er fuldstændig i kontrol over situationen. Jeg er glad for, at du har kommet til fornuft, sagde han og bestilte champagne fra servitøren. Et øjeblik troede jeg, at du faktisk havde forelsket dig i den rige idioten. Jeg mistede aldrig bakkekontakten, svarede Lena og beholdt fatningen. Jeg ville bare forsikre mig om, at vi var trygge, og det er vi. Om mindre end en måned vil du være fru Hansen, med fuld tilgang til kontoene. Alt som planlagt fra begyndelsen. Samtalen fortsatte med Gustav som detaljerede planen. Efter brylluppet ville Lena gradvis overføre midler til offshore-kontoer kontrolleret af ham. Deretter ville hun iscenesætte et sammenbrud i ægteskabet, få en fordelagtig skilsmisse, og begge ville forsvinde med pengene. Og hvis jeg faktisk har forelsket mig i ham, spurgte Lena, og testede vandet. Gustav lå, en kald og kalkulerende lyd. Vær så snil, Lena. Vi ved begge, at du ikke forelsker dig. Det er det, som gør dig perfekt for denne jobben. Husker du vores første svindel sammen? Den enken i Bergen, du følte ingenting, da hun mistede alt. Det var anderledes. Jeg var anderledes. Folk forandrer sig ikke så mye. Du er som mig. Vi gør det, som er nødvendigt for at overleve. Erik er bare et nyt mål, som alle de andre. Lena lænte sig fremover, stemmen lavere, om hvis jeg vil ud, hvis jeg vil have et normalt, legitimt liv. Gustavs smil forsvandt, erstattet af et truende udtryk. Det er ikke et alternativ. Du er inde i denne planen til slutten. Eller har du allerede glemt, hvad som skete i Bergen? Hvordan den forretningsmanden næsten mistede livet på grund af dig også. På grund af mig, det var du, som dyttede ham. Detaljer, kære. I lovens øjne er vi skyldige, og jeg er sikker på, at din kære forlovede ville være fascineret af at høre om din kriminelle fortid. I dette øjeblikket gav Andreas signalet, og agenterne nærmede sig diskret. Gustav, som for sent indså, at han var blidt lurt, prøvede at rejse sig, men Andreas var allerede ved siden af ham. Gustav Nielsen, vi har nogle spørgsmål om dine finansielle aktiviteter, sagde Andreas og viste diskret sit politiske skilt. Det ville være bedst at snakke på politistationen. Gustavs ansigt forvandlede sig til en maske af raseri, mens han blev ledet høfligt, men bestemt ud af restauranten. Hans sidste blik mod Lena var fuldt af hat og vantro. Erik og fru Christine sluttede sig til Lena minutter senere. Hun skalv lidt. Adrenalinet fra konfrontationen strømmede fortsat i årene hendes. Det er over, sagde Erik og omfavnede hende. Andreas vil sørge for, at han møder konsekvenserne for sine finansielle bedragerier. Han har nok bevis nu. Jeg kan fortsat ikke tro det, mumlede Lena. Efter så mange år under hans kontrol, jeg er fri. Om hvad med os? Spurgte Erik og holdt hændene hendes. Vi begyndte på fejl måde, baseret på løgner. Jeg ved ikke, om vi bare kan gå videre, som om ingenting har sket. Jeg forstår, svarede Lena med tårer, som glitrede i øjnene. Jeg forventer ikke, at du tilgiver mig umiddelbart, eller at du stoler på mig igen. Jeg ønsker bare chancen til at vise, hvem jeg virkelig er nu.
Det var fru Christine, som overraskede dem begge med sin intervention. Ved du, da Erik bad mig om at lade, som jeg var hushjælp, blev jeg rasende. Jeg følte, at han misbrugte min kærlighed, brugte mig som et værktøj. Men når indser jeg, at nogle gange må vi gå til ytterligheder for at beskytte dem, vi elsker, og for at opdage vigtige sandheder. Hun vendte se mod Lena. Du har gjort fejl, men du var også et offer. Og det vigtigste, du havde modet til at konfrontere fortiden din og vælge en anden vej. Det kræver styrke. Med blikket rettet mod Erik fortsatte fru Christine. Søn, du har også gjort fejl i denne historien. At tvile, teste, invadere privatlivet. Dette er ting, som kan ødelægge tillid. Kanskje fortjener dere begge en ny chance. Ikke bare Lena, men selve forholdet. Erik så dybt ind i Lenas øjne. Jeg tror, vi trænger tid, ikke for at glemme, men for at genopbygge, for at blive kendt med den sande Lena, uden masker eller planer. Jeg ville elske det, svarede hun. Et oprigtigt smil lyste op ansigtet hendes. 2 uger senere forberedte fru Christine C. til sin rejse til Europa. Forelæsningerne om norsk kolonial arkitektur, drømmen hun havde udsat i 10 år, skulle endelig realiseres. Mens hun pakkede kuffertene, kom Erik og Lena for at tage farvel. Er du sikker på, at du ikke vil, at jeg skal følge dig til flypladsen? Spurgte Erik. Ja, jeg er sikker. Jeg trænger denne uafhængigheden, svarede fru Christine med et smil. Desuden har dere 2 fortsat mye at snakke om. Forholdet mellem Erik og Lena var under genopbygning. Brylluppet var udsat på ubestemt tid, men ikke aflyst. De var, som Lena definerede det, at begynde på nyt, gik på stævnemøder, blev virkelig kendt med hverandre for første gang. Jeg har noget til dig, sagde Lena, og overrakte en liten pakke til fru Christine. En tak for en vel for alt. Fru Christine åbnede pakken og fandt en sjælden bog om norsk barokarkitektur, som hun havde let etter i årevis. Hvordan? Erik nævnte, at du altid har ønsket dig denne bogen. Jeg brugte uger på at lede gennem antikvariater i byen. Gæsten rørte fru Christine dybt. Den var liten, men betydningsfuld. Et tegn på, at Lena virkelig brydde se, at hun var forpligtet til dette nye livet. Ved du, hvad jeg lærte af hele denne erfaringen? Sagde fru Christine og lagde bogen forsigtigt i kufferten. At vi alle har masker. Jeg brugte selv en i årvis. Den perfekte moren, som ofrer alt for sønnen. Erik brugte masken til den usårbare forretningsmanden. Og du, Lena, masken til den hjerteløse svindleren. Og nå, spurgte Erik. Nu kan vi prøve at leve uden masker. Være ufuldkomne, sårbare, autentiske. Det er skræmmende, men også befriende. Før hun drog, omfavnede fru Christine Lena og viskede i øret hendes, tag vare på sønnen min. Og vigtigere, tag vare på dig selv. Du fortjener et fuldværdigt liv. På flypladsen, alene for første gang på mange år, følte fru Christine en blanding af spænding og forventning. I en alder af 60 år tog hun endelig op igen drømmene sine og genopdagede kvinden, som eksisterede, utover rollen som dedikeret mor. I mellemtiden på en liten café ved Sognsvann snakkede Erik og Lena åbent om sine frygter, håb og planer for fremtiden. Vejen ville blive lang og nogle gange smertefuld, men begge var forpligtet til rejsen. Ved du, hvad som er morsomt? Kommenterede Lena, mens hun observerede solnedgangen reflekteret i vandet. Jeg tilbragte år med at lade, som jeg var, når jeg ikke var. Og nu er jeg red for, at jeg ikke ved, hvem jeg virkelig er. Erik holdt hånden hendes over bordet. Vi finder ud af det sammen. 3 måneder senere, da fru Christine returnerede fra rejsen sin, fandt hun et forvandlet par. Erik havde givet slip på en del af sin kroniske mistillid og lærte sårbarhed som en form for styrke. Lena havde fået en legitim job i et reklamebyrå og brugte talentene sine til at skabe, ikke for at bedre. Brylluppet var fortsat en fremtidsplan, ikke en sikkerhed. Men for første gang blev grundlaget bygget på sandheder, ikke illusioner. Og dette, som fru Christine observerede med tilfredshed, var den virkelige begyndelsen på en kærlighedshistorie. En solrig eftermiddag gik de 3 barfod langs Hugstrand. Fru Christine, som nu havde planer om at skrive en bog om sine erfaringer i Europa, observerede Erik og Lena nogle skridt foran. Forvandlingen i begge var synlig. De var ikke længere den mistænksomme forretningsmanden og den angrene svindleren, men 2 ufuldkomne mennesker, som lærte at elske med ærlighed. Vidste du, at jeg skal undervise ved universitetet næste semester? Kommenterede fru Christine, da de kom tilbage til hende. Norsk kunsthistorie.
Det er fantastisk, mor, svarte Erik med genuin entusiasme. Du har altid været en udmærket lærer. Livet er mærkeligt, reflekterede fru Christine, og så ud mod den uendelige horisonten af havet. Nogle gange må vi gå os helt bort for